Det er det her, Thomas Pedersen drømmer om. Sunde grønt og tid til hver enkelt gris. Min morfar fortalte dengang han havde gris, eller havde søer, så han lå jo ude og sov, når den skulle fare. Altså sov derude om natten, fordi hver enkelt gris havde stor værdi. Og det har det ikke på samme måde i dag. Thomas Pedersens drøm er at vende tilbage til de idealer, som landmænd havde for lang tid siden. Dansk svineproduktion er en industri, det er det. Derfor har han i dag fået besøg af rådgivere. Okay. De skal hjælpe ham, så han kan skære sin svineproduktion ned til mindre end en tiendedel, og i stedet producere få velplejede svin. Ved at lave en god historie, så tror jeg, forbrugerne gerne vil give lidt ekstra for dem. Kunden skal simpelthen kunne købe et svin fra fødsel. Hele historien fra jord til gård her på gården. Følge det og selv bestemme, hvad svinet spiser og hvordan det har det. Og det er en idé, dyrlægen kan se store perspektiver i for andre landmænd. De har en mulighed for at gå den anden vej og skabe små, bæredygtige produktioner. I stedet for at være mere effektive, så ligesom gå tilbage til, hvordan var det vores bedsteforældre gjorde. Thomas Pedersens idé er ikke set før i Danmark, men bare 2 kilometer fra hans gård kan han finde inspiration hos en lokal virksomhed, der er gået samme vej. For 10 år siden var Bryghuset i Svaneke et af Danmarks første mikrobryggerier. De brød mastodonten Carlsbergs dominans og har i dag stor succes. Så direktøren spår, at det samme kan lade sig gøre på Thomas Pedersens gård. Kan han gå ind og lave et eller andet for nogle folk, der har en holdning til produktet, har en holdning til den måde, at dyr i dag lever. Det er jo meget op i tiden. Så jeg tror på, at det godt kan lade sig gøre, men det er en lang og det er en sej kamp. Og man må ikke give op. Det lykkedes for Bryghuset. Ideen bredte sig til hele Danmark. Og hvem ved, måske kan det samme lade sig gøre med Svanike-svin. Jeg vil jo gerne prøve at lave en unik gris. En, der kun kan laves her på Vasegård. Banken har i hvert fald sagt ja. Nu er resten op til Thomas Pedersen og hans drøm.